Weil du ermitten der Tut. Der Schlau in Only. Stauber hier zum Knall, ist das fies. Og jeg har været her. Det kan jeg dårligt huske. Har jeg været her dårligt? Nej, knap et halvt år. Ja, et halvt år. Vi oplever en hel masse med hinanden. Og jeg har boet her på Amager i 60 år. Så man møder nogen igen, som man har arbejdet med, og sådan, og så kommer de også her selv. Det er en stor oplevelse. Det er to værelses lejlighed med dejlige baderum og altan. God lejlighed. Og varmt og godt. Jeg kan ikke få det bedre. Så er meget fedt. Så har jeg lyst til at huske at se, hvor fint du bor her. Ja. Ja, jeg er jo i 90'erne. Ja. Jeg skulle lige ved 100. Ja, du er jo en gammel tøs. Jeg er fra 1923, kan jeg regne det ud. Det kan jeg slet ikke. Der er alt for mange tal der. Alle de der nisser, har du haft gennem dem med, ned, eller havde du dem herinde? Nej, det er noget Eva er kommet med. Er det? Ja. Det kunne da godt være, at du havde noget fra... Da du flyttede fra Røsøgade, så plejer man jo at have noget julepynt, jo. Fordi du havde mere ting end de her ting, ikke? Du havde også din egen seng, jo, og sådan noget. Du har haft mange flere ting, jo, ikke? Jo. Ja. Jeg har jo haft de smarige lille flasker. Ja, og sommerhus. Jeg vil sige, det er ikke nogen, der jubler, når de kommer. Fordi at det er... Det er jo endestationen, kan man sige, det her sted, ikke? Ruth, hvordan har du det med det? Det er det sidste sted, du skal være. Jeg sidder ikke og hører efter, hvad I snakker om. Nå, men kan du svare mig på spørgsmålet? Fordi det er svært for mig at sætte mig ind i, hvordan I tænker, at det her er det sidste sted, I skal bo. Hvordan har man det med det, at tænke sådan? Ja, det tænker jeg. Jeg tænker i hvert fald ikke på det. Jeg tror også, hvis man går og tænker over det, så tror jeg også, at man bliver... Så bliver man skør i hovedet. Ja. Vi ses, Jeg har fået taget det ene ben. Jeg fik taget det, det er godt at være to år siden her til jul, jeg fik det taget. Jeg passer meget mig selv, men jeg synes ikke, det er ensomt. Det er jo så også, som man selv er, ikke? Altså, om man kan få tiden til at gå, eller men det går meget godt. Lad den ligge der. Ja. Det var et hus. Der var vasketøjet igen. Ja, ikke lige det samme. Nej, men et van til. Ja. Husk det. Jeg skal have den der grænke der. Ja. Og så den der. Den der? Nej, den ved siden af. Den der, ja. Den her? Ja. Det får du god, mand. Det var altså sjovt, det der, hva'? Så fik jeg 60, ikke? Ja. Og hvad man... Jeg fik 4. Ja, jeg tror, at vinderen sidder der, du. Så har du kylling til jer i dag. Og spegepølser og sit, ikke? Så det er en god dag. Det er en fredag. Hvordan er det
Når man ved, at det er det allersidste sted, man er i livet, at komme på pleje. Hvordan er det? Jeg siger, jeg lever kun en dag, et øjeblik ad gangen. Færdig. Kun et øjeblik ad gangen, det er rigtigt, ja. Rita, hvordan har du det med at komme herover på plejehjemmet? Jeg har det godt. Ja? Jeg har det godt. Ja? I forhold til, da du boede derhjemme? Ja, gud, fri mig vel, hvor var der koldt. Ja, hvis du vil sige det. Svend, hvorfor var det, du kom på plejehjem? Tak for hjælp. Kan du huske det? Lige på øjeblikket kan jeg ikke huske det. Men det var fordi, du faldt? Ja. Ja. Og du faldt også? Ja, mange gange. Ja. Og der var så forskellige baggrunde for ja. Det var simpelthen ikke engang fordi, du havde Alzheimer dengang, at ja. Du var senil. Ja. Det var ikke derfor, du kom her. Det var fordi, du rendte rundt og faldt. Ja. Nej? Og Brita, hun kom, fordi hun frøs. Ja, hvad fanden laver jeg egentlig? Jeg er med til at dække bord, for eksempel, hver dag. Og så går jeg til et hockeyspil. Der har vi 3 gange om ugen. Jeg er faktisk den, man kaldte for en sportidiot dengang. Det kan man godt sige. Jeg har en helt masse medaljer derinde, du kan se, jeg er hængende. Jeg har 16 medaljer. Så jeg var lidt af en sportsidiot. Du scorer mål. Du scorer mål. Og du scorer mål. Ja, ja. Godt. Ja, ja. Ej, det er godt. Det er godt. Det er godt. Kom så, Inger. Hvor godt, Inger. Godt, Inger. Nå, tænd, du har jo under fødderne. 1, 2, 3, nu! Vi er seje, vi er gode.